Mathias, du er 19 år gammel og en af de unge D-men på holdet. Er der et øget forventningspres til jer yngre spillere? Altså, jeg vil sige, han forventer nok lidt mere af de ældre og de mere rutinerede, men vi skal ind og arbejde hårdt. Det er da helt klart det, den forventning, der er til os, at vi gør det, vi kan, og arbejder så hårdt, som vi overhovedet kan. Sidste sæson var jo din første i Blue Fox-trøjen. Jeg formoder, at du stadig kan huske fornemmelsen i kroppen, da du skøjtede ud til din allerførste kamp med ligaholdet. Jo, men der var der en del sommerfuld i maven, og man var da lidt nervøs, men det gik fint, synes jeg. Hvad så nu? Jamen, der er det lidt mere rutine, vil jeg sige. Stadigvæk nervøs jo, men... Som forsvarsspiller, der er det jo ikke din opgave at score sådan umiddelbart, men alligevel så scorede du de første ligamål mod Aalborg Pirates for cirka 3 uger siden, og det var endda fra Blue Line. Hvad tænkte du, da pucken den smuttede ind bag ved Mustokovs? Jamen, jeg var da glad. Det var da en god følelse. Så det. Ishockey, hvorfor blev det lige netop din sport? Jeg tror bare, jeg kan godt lide farten i det og det fysiske spil. Det sker hele tiden noget, synes jeg. Der er fodbold og alt andet sådan lidt mere kedeligt og langtrukket. Nogle spillere, de føler, der er held ved at tage venstre skøjt på først, eller andre ritualer. Hvad med dig? Det er ikke så meget mig, men jeg skal spænde min brynje på en speciel måde i hvert fald. Det går jeg lidt op i, at dem bliver spændt. Virker det så? Ja, det er det, man mener. Din hockeyheldige, hvem er de, og hvorfor? Jeg ser meget op til Erik Karlsson i en høl. Han synes, jeg har en god spillestil og god offensiv, både også defensiv. Og rent holdmæssigt? Det er Vancouver. Hele vejen? Ja, det er det. Vi kan nok ikke undgå det. Kampen i fredags, Rødovre. I fik jo en gemen røvfuld, kan man sige. Hvad gik der galt derovre? Men, jeg føler egentlig, at vi havde chancerne, og vi sådan set de første 10 minutter af kampen, der synes jeg, vi sad på det. Men så begyndte vi nok at slappe lidt af, lidt for meget af, og ikke skøjtede nok med dem, og så fik de så målene. Selvom vi havde jo chancerne til det, så det var nok bare ikke helt, der var med os den dag. Så er det Gentofte, der venter på fredag herhjemme. Hvordan forbereder jeg jer dertil? Jamen, det er jo bare at gøre os med hård træning, og ja, den skal vi vinde.